Stop! Okay, det er deltagerne i verdens originale hurtigst åbne bombepapir på konkurrence. I munden, ja. Deltagerne er Rikke Anniken, Mie Wollesen, Jette Kofod, Jette Kofod, Anne-Katrine Jensen og Dagny Hammer Matras. Og vi starter! Nej, ikke for mig, lige have en, mand. Okay, kom. Jeg er ikke med. 3, 2, 1, nu! Hvordan er det gået på mig? Jeg har den. Jeg er ikke førstepladsen! Andenpladsen til Anne! Tredje! Mie Dagny! Jeg har ikke engang fået en fucking flap op endnu. Kom nu! Møde! Nu så jeg op. Det smager af fireflat. Vi står ved den sidste deltager her, som stadigvæk ikke har fået en flap. Mie Wollesen. Kom, Mie! Det er godt kæmpet! Kæmpe for det! Kom, Mie! Jeg blev nummer 4. Jeg blev nummer 1. Jeg blev nummer 2. 1, 2. Vi skal lige filme, om der blev hvad? Ja! På førstepladsen har vi Jette Kofod. Andenpladsen går til Anne-Katrine Jensen. Og rødblank går til mig. Går til... Jeg spiller sådan på mig. Og førstepladsen Mie Wollesen. Og så trykker vi stop.